Hej, velkommen til endnu en episode af podcasten Drevet af Content. Det er podcasten, hvor vi stiller skarpt på alt inden for contentens verden, og derfor skal vi selvfølgelig også have en masse forskellige spændende gæster i studiet. Og i dag er ingen undtagelse. Vi har nemlig en gæst i studiet i dag, som kan gøre os meget klogere på det animerede univers. Altså, hvorfor vælger man at gå til nogen, der kan lave noget, hvor vi animerer, hvor vi tegner, hvor vi i bund og grund nogle gange slipper fantasien fuldstændig løs og skaber lige det, vi har lyst til. Så hvis det er noget for dig, og du synes, det lyder spændende, så hæng i, fordi så er du kommet det rigtige sted hen. Mit navn er Niklas Askling, og jeg er stifter og ejer af virksomheden Fovi, hvor vi lever af at lave foto, video og nu også podcast til virksomheder. Men jeg tænker bare, at vi skal gå i gang, og vi skal have introduceret vores gæst. Yes, og det gør vi i sæson 2 med vores nye lille intro, vores lille speed round, 10 hurtige, og vi hopper direkte i. Fulde navn? Det er Sigurd Mus Gralk. Det fik jeg. Det er Mus. Ja, det er et sjovt mellemnavn, ja. Alder? Jeg er 32 år gammel. 32. Uddannelse og stilling? Jeg er uddannet med en kandidat på Kolding Designskolen i noget, der hedder kommunikationsdesign, ja. Som ikke eksisterer længere. Okay. Og så arbejder jeg som art director på det kreative bureau Benny Box. Yes, sir. Hvad er dit foretrukne medie? Nu tænker jeg, ja, du mener sociale medie. Ja. Ja, det er egentlig lidt sjovt, fordi jeg tror, jeg er en af dem, der synes Pinterest er ret fedt. Okay, yes. Ja, fordi jeg bruger det så meget som inspiration. Mm-hmm. Så jeg er sgu ret meget på Pinterest alligevel. Men det er jo så ikke, måske ikke så overraskende. Det finder man også ud, når vi skal snakke lidt videre, tror jeg. Ja, helt klart. Hvor meget ved du om content fra 1 til 10? Jeg vil sige, altså givet, at jeg er jo ikke sådan en content-marketing-person, så jeg kan ikke sige 10. Det vil være lidt overmodigt. Men alligevel så har vi lavet ret meget med henblik på content, så jeg vil sige sådan god 7 og 8. God 7, ja. Hvor godt content synes du selv, at du, eller I, hos Benny Box, laver fra 1 til 10? 100% 10. 100% sådan. 100% og 10. Ja, præcis. Ja. Kan man sige 12? Hvor perfektionistisk er du fra 1 til 10? Det er et godt spørgsmål, ikke? Fordi, altså, jeg vil sige, jeg er ret perfektionistisk, når det gælder om at være det. Men jeg har også ret godt øje for, at du arbejder professionelt og har et budget, du skal forholde dig til. Mm. Og inden for de rammer, så bliver man nogle gange nødt til ikke at dykke helt ned i hver eneste detalje. Mm. Så jeg vil sige overordnet ret perfektionistisk. En 9'er. Hvis det skulle være 1 ud af 10. Ja. Hvor mange penge må godt content koste? Godt content må godt være dyrt i mine og vores øjne. Fordi at altså, det er en etableret præmis for content, at det er kvantitet over kvalitet. Fordi du skal fodre de her algoritmer. De er sultne. De skal have mere. Ja. Men man skal tænke på, at den høje kvalitet i content, det kan også betyde, at man husker det givende content, husker brandet, det promoverer i højere grad. Og den kvalitet, den koster noget. Så jeg vil sige, ja, det må godt koste noget. Det må godt koste noget. Ja. Men det skal være en balance. Ja. Nævn en brøler, I har lavet med content. Altså nu stiller du hurtigt spørgsmål, men jeg kommer med langsomt svar. Ja, kom bare. Så altså, der var for eksempel et tidspunkt, hvor jeg nævner ingen navne, men hvor vi havde en kunde, der skulle have os til at lave en YouTube-reklame. Men de var vi ikke så klar over, det var. Altså, jeg tror heller ikke, at kunden var klar over, at de egentlig ville have en YouTube-reklame. De ville bare have et eller andet SoMe-content. Og det vi så endte med at lave, det var slet ikke skrald nok til YouTube. Og jeg vil sige, det vil jeg kalde en brøler. Og på mange måder, så var det os alle sammen, der var lidt uklare om, hvad det skulle. Men det er en klassisk brøler, tror jeg. Der skal virkelig bare fuld smadre på, når det handler om for eksempel YouTube. Ja, pace er, ja, præcis, pace er king. Ja, farver, ansigter og alt sådan noget. Det skal bare gå stærkt. Ja. Sidst men ikke mindst, hvem synes du laver god content, og hvem er du måske inspireret en lille smule af? Der vil jeg sige, jeg har været til sådan en kreativ konference for nylig i Barcelona, hvor jeg så en speaker, Gavin Strange, fra det britiske animationsbureau Artman. Og han var godt nok inspirerende. Fedt. Og grunden til, at han var, det var, at han kan tale til følelser. Altså, han skærer lige ind til benet i den historie, du gerne vil fortælle, og så finder ud af, hvordan rører det folk. Fedt. Og det var utrolig inspirerende. Stærkt. Gode svar, og god begyndelse på en rigtig god episode, kan jeg mærke. Velkommen, kan jeg se jer, til Drevet af Content.
Sigurd, en lille jingle er spillet, og nu er vi tilbage i studiet. Jeg plejer altid at starte vores episoder med lige at ligge i bunden i forhold til drevet og content hedder vores podcast. Mm-hmm. Så derfor vil vi altid gerne lige have en eller anden fornemmelse af vores gæst. Ja. Når jeg siger content til dig, hvad er det første, du tænker på? Altså det første, jeg tænker på, det er content marketing, som er det her felt, hvor man skal lave indhold til sociale medier. Men hvis vi er lidt filosofiske omkring det, så er alt jo content, skal man tænke på. Sådan, ja. Hvad, kan du uddybe? Jamen, altså vi laver jo ikke content marketing i en traditionel forstand, men vi laver indhold, som lever på typisk internettet og i forskellige medier. Og det vil jeg kalde content også på mange måder. Det er animationsfilm og motion graphics ting, og kan man kalde computerspil for content også? Det er et godt spørgsmål. Måske kan man det. Ja. Men sådan noget laver vi i hvert fald også, så det er jo en slags indhold til internettet. Bestemt, og content oversat er jo indhold. Så det er også det er netop, som du siger, hvordan vil man lige tænke den? Vil du ikke sætte nogle ord på, så vi får lagt en bund i forhold til dig og Benny Box? Jo. Og jeg har allerede nu fundet ud af, at det ikke er helt tilfældigt, hvordan man siger Benny Box. Du siger nemlig Benny Box, og jeg siger Benny Box. men forklar til den kære lytterseer og mig. Gør os klogere på, hvad laver I til daglig? Altså hos Benny Box, så... Benny Box, der vi laver illustration og animation og motion graphics, forskellige ting, der er baseret på vores kreative output, altså hvor vi tegner og bygger ting til for eksempel forklarende videoer for firmaer. Hvis du som firma har nogle helt unikke selling points, så kan det være lidt svært at kommunikere, men med en animationsfilm, så kan du kan både skabe et overblik over alt, hvad du udbyder, men også engagere på en helt særlig måde. Ja. Så det er lidt det, vi laver traditionelt. Vi er også meget inde i serieintroer. Ja. For eksempel har vi lavet Borgen. Som vi skal kigge på lidt senere. Og så som det allernyeste, så er digitale oplevelser. Ja. Og der mener jeg meget spil, computerspil og webbaseret spil. Fedt. Så vi laver igennem vores partnerskab med Dwarf, som er sådan et digitalt bureau, vi arbejder med. Cool. Og prøv at tage mig igennem lidt kort. Hvorfor animation og motion graphics? Altså, hvilke type kunder kommer til jer, og hvilke behov er det, der gør, at man siger, det er derfor, vi kommer til jer? Det er egentlig et meget bredt spænd af kunder, der kommer til os. Ja. Jeg tror, det typiske behov er, at man har noget, man gerne vil forklare, og det er svært at forklare med et talende hoved på video. Nogle gange så har man brug for nogle kasser, der bevæger sig rundt med farver og former og så videre, så man kan få et overblik over et budskab på en nemmere måde. Det kan også være, at man har brug for en sjov karakter, der italesætter en problemstilling, eller noget, man gerne vil kommunikere. Og det kan vi så hjælpe med. Vi kan lave karaktererne og få dem til at bevæge sig. Ja. Så det vil typisk være det er en problemstilling. Okay. Fordi man kan sige, når jeg har tænkt animation nogle gange, når jeg taler væk fra os, vi laver jo almindeligt netop talking head videoer og sådan nogle ting, hvor et vores selling point er som regel, jamen vi skal gerne have dig på, for det er det rigtige menneske, at der sidder hos Benny Box. Så der giver det mening, at vi laver en video med dig, eller med jeres founder, eller whomever. Så der taler vi som regel ind i det. Nogle gange, når jeg taler væk, er netop af samme årsag. Nogle gange er det også fordi, at man gerne vil kunne lave et eller andet, der nemt kan oversættes til internationale virksomheder. Ja. Hvis man laver en video, giver den fuld gas, man laver en karakter, som er så diverse, som de nu kan være. De har både krøllet hår og der kan man kan favne meget bredt, fordi man kan skabe, tænker jeg, en karakter. Men prøv at tage os igennem, hvilke tanker gør man så, når en kunde kommer og siger, vi skal have skabt den her karakter i alt fra diversity til det ene og det andet og sådan ting. Hvad er det for nogle tanker, der går ind i sådan en proces? Altså diversity er ofte en stor indflydelse på det. Fordi der er jo, især i de større firmaer, der kommer til os, de har jo et mange markeder, så de kan ikke vise en blond, blåøjet hovedperson nødvendigvis. Og der kan vi jo gå ind til, at vi kan give dem lilla hud. Ja, præcis. Det er totalt urealistisk, men alle kan ligesom projektere sig ind i det. Vi kan give dem lidt kruset hår. Det kunne være mange forskellige lande, hvor man typisk vil have lidt kruset hår. Så på den måde, så kan vi måske overdrive deres proportioner lidt, sådan at de
de ser sjove ud. Det er noget, hvor man stopper og lige tænker, hvad er det for noget? Ja, præcis. Det ser da sjovt ud. Ja. Og det har utrolig meget værdi, at få folk til lige at stoppe et øjeblik. Men er det så ikke også fordi, at man så måske tænker lidt ind... Jeg har set Sofa Company eksempelvis. Ja. Vi kan lige smide et lille klip på her. Hvor der er det der univers, hvor jeg tror, de har lidt... Altså, det er 2 forskellige kvinder, der taler lidt sammen og hygger sig, og en lille kat og nogle andre ting. Og de har jo nogle helt mærkelige proportioner, urealistiske hudfarver og sådan nogle ting, men man kommer også lidt væk fra hele den her sådan race-kultur-ting, fordi det er altså i gamle dage så sådan et fabeldyr et eller andet sted, ikke? Altså sådan, der er ikke rigtig nogen, der sådan... Alle kan spejle sig i det, uden rigtig at kan... Altså, uanset om man er tyk, tynd, høj, lav, lys, mørk, whatever, ikke? Det er en side af det. Den anden side af det, du kan virkelig gå all in på nogle stereotyper. Fordi at når du tegner, så kan du faktisk slippe afsted med en del mere. Okay. Så for eksempel i Sofa Company, vi har lavet to så overordnede kampagner for dem. En, hvor de gerne vil fortælle om deres gode Trustpilot-anmeldelser. Og der havde vi en række små animationer på Trustpilot-anmeldelser, så de skriver noget sjovt ting på Trustpilot, og så animerer vi de scenarier, de beskriver. Og en af dem var for eksempel sådan en stor, flot Sofa Company-leveringsfyr. Altså, han ligner Johnny Bravo eller sådan noget. Ja. Det vil se helt gakket ud, hvis du prøver at spille det med skuespillere. Ja. Altså, det vil se helt forkert ud, og have det forkerte budskab. Ja. Men når vi tegner det, så er det som om, man ligesom accepterer, okay, det her er fantasi. Ja, præcis. Og så derfor, selvom han er jo meget stereotyp, høj, stor, bred, muskuløs mand, men alligevel så kan vi slippe afsted med at præsentere ham meget karikeret. Ja, okay. Jamen, det er ret interessant, og det kan vi måske dykke lidt ned i også, klar. Det her med, altså, så hvordan bruger man det, og hvilke... Kan du dykke lidt mere ned i det? Det synes jeg faktisk er interessant. Ja. Hvilke fordele det så har, at man ligesom kan... Fordi jeg nævnte selv også i introen det her med sådan, man kan slippe fantasien løs. Ja, det kan man virkelig, ja. Og du kan jo, hvad skal man sige... Hvis vi holder realfilm op mod animation, så i realfilm har du den fordel, at det er rigtige mennesker. Og det er engagerende at se og kigge på et rigtigt menneske med øjnene og alle mikrobevægelser og sådan noget. Men i animation, der har du den fordel, at du slet ikke er bundet af virkeligheden på nogen måde. Du kan have en drage, der flyver ind igennem scenen, hvis du vil. Og det kan virkelig, altså du kan virkelig bruge, hvis du giver den lost, så kan du virkelig bruge det til at stoppe folk og få dem til at kigge en ekstra gang. Og måske skabe noget, der er unikt brandet til din virksomhed. En karakter, man med det samme associerer med dig. Det kan være, at man vil gøre det samme med noget tøj eller et eller andet i virkeligheden, men man kan virkelig... Der er mange ting at spille på med animation, og det er ofte det, vi tænker i. Hvordan man kan skabe en karakter, der er unik til et bestemt firma. Ja. Hvordan, når kunder kommer til jer og siger, hey, vi skal have lavet noget video og sådan nogle ting, prøv at tage os til dem, der... Det er jo derfor, vi skal lytte med i episoden i dag. Vi vil gerne være nysgerrige på måden, I skaber contentet på. Prøv at tage os igennem den her iterative proces, som det må være. Altså, det må være en rimelig vild proces, I skal igennem. Kunden kommer til jer og siger, vi skal have lavet en stribe videoer, hvor vi skal have skabt en karakter. Eller hvordan kommer man i gang? Altså, det er jo... kunden kan typisk ikke tegne. Nej. Det er derfor, de kommer til os. Ja. Så det er det, hvor vi starter. Vi laver en hel masse skitser, og det er ofte jo flere, des bedre i starten. Og så nogle gange så præsenterer vi et udvalg til kunden, men nogle gange så har vi jo også vores ekspertbriller på, og har prøvet det mange gange før, og så viser vi dem en eller to rigtig gode. Og så itererer vi videre derfra. De har ofte de har jo deres egen ekspertise, for eksempel ved de, at den her person må ikke have den her trøje på, fordi et eller andet, med deres kundegruppe. Men så retter vi ind, men det er ofte en pingpong, og jeg vil sige, vi er ofte meget respektfulde over for, hvor kreative vores kunder kan være. Ja. Og det er ret vigtigt. De er jo medskabere i deres eget produkt på mange måder. Og der sidder næsten altid en eller to, som synes, de ved og kan det hele, ud over tegne. Ja, helt klart. Men det er der i hvert fald i vores univers, så er der altid nogen, der kommer ind, og man kan altid lige mærke, der er en, jo større virksomheden er der altid en eller to i en marketingrolle, eller sådan. Jamen, jeg har faktisk også lavet lidt billeder selv, eller lavet et eller andet sådan, og det har man også, det skal man have respekt for, men nogle gange, oplever du nogle gange, at det kan blive lidt benspændt en gang imellem, at der er nogen, der har, altså man snakker om det her med, at der nogle gange kan komme lidt for mange kokke i køkkenet? Mange kokke i køkkenet er sjældent godt. Ja. Men mange inputs er rigtig godt. Okay.
Og jeg vil sige, vi er jo professionelle i den forstand, at vi er hyret til at udføre et stykke arbejde. Så hvis kunden, der hyrer os, har nogle holdninger, så lytter vi meget nøje. Men vi er også, altså hvis vi har en fornemmelse af, at det er på vej i en forkert retning, så siger vi det også. Okay. Og det kan der så komme noget ud af. Det er sjældent, der gør det, vil jeg sige. Men hvem med? Ja. Så I skitser lidt, og ligesom så I får, altså, jeg kunne forestille mig, at det starter sådan lidt med et afdækningsmøde, hvor man sådan siger, okay, hvad er målet med den her video? Hvor skal vi hen? Hvad skal den kunne? Hvor skal den ligge? Vi snakkede tidligere om... Det ved man ofte på det tidspunkt. Ja. Så ved kunden godt, hvad er formålet? Det er måske en kampagne. Ja. Det kan være, at de har et budskab, de gerne vil ud med. Og så kan de fortælle os noget om deres virksomhed også generelt, som vi alt sammen tager med. Okay. Og så derefter, så kommer vi med et opfølgende møde, måske. Ja, en hel masse e-mails også. Ja, der er en hulens masse data, der skal samles op. Så man har ligesom lagt groundworket i forhold til alt fra design guides, farver og så videre, inden man går i gang med. Og så har man ligesom sådan, okay, jeg tænker, I er kreative. Nogle gange sidder vi også selv efter møder med kunder og så siger, jeg har en eller anden idé om, hvordan vi skal skrue det her sammen. Jeg kan godt se det for mig, siger man som regel. Ikke? Jeg tænker også, hvordan fungerer jeres kreative hjerner, når I så kan samle en kuglepen op og begynde sådan at sidde sådan lige og... Ej, det sker faktisk. Det er ret fedt, når det sker, men til møder med kunder, hvor vi bliver briefet om det. Så nogle gange, når man lige har 5 minutters kaffepause eller sådan noget, så lige tegne et eller andet på et papir. Og det var så et ret godt bud på det, fordi man har det så friskt indtrykket af, hvad problemet er. Så det opstår helt klart, at det er sådan et kunstneragtigt, lidt spontant. Ja, præcis. Prøv lige at sidde stille. Ja, præcis, ja. Har vi tegnet alle deres portrætter lige pludselig. Præcis. Men Sigurd, jeg tænker faktisk, at vi er nået til vores faste lille del af showet, om man vil. Show er det nok ikke, men af podcasten, som vi kalder Vis mig dit content, for du har taget lidt med til os. Og jeg synes faktisk, at det skal danne bund for det næste, vi skal snakke om, som faktisk er den kreative proces. Lidt mere omkring detaljer, hvordan det hele fungerer. Så kære lytter, seer, hvis du lytter med lige nu, så går du glip af jeg har set det, jeg vidste ikke, det var jer, der havde lavet det sagde jeg også til dig, inden vi gik på. Men lidt af et mesterværk i min optik, hvor man simpelthen blander vores verden med jeres verden. Og det er et eksempel for Superbrusen, og vi viser det nu her. Så hvis du lytter med, så hop ind på YouTube. Du skal nok lige stoppe bilen inden, hvis du lytter med. Men hop ind, vi er også på YouTube i rigtige billeder. Det kommer her. Have a banana, Anna. Try the salami, Tommy. Give it the gravy, Davy. En blanding af... Jeg synes jo, det var sådan lidt taget ud af en Walt Disney-film, med sådan en blanding af den virkelige verden. Der var sådan helt fantastisk. Alt spiller bare for den kvindelige shopper i Superbrusen her, der skal ned og handle. Noget så simpelt som en lille handletur, der bliver gjort til en magisk fortælling. Ja, det er meget magisk, må man sige. Det er det virkelig med æggebakken, der kommer flyvende. Det er helt fantastisk. Prøv lige at tage mig... Hvordan kommer man sådan helt fra bunden? Hvordan kommer man på sådan en idé der? Jeg synes jo, det er for vildt, altså på den fede måde. Jamen, det skal siges, at det er jo ikke... ideen grundlæggende er ikke vores, det kan vi ikke tage æren for. Ja, vi har udført animationen i den film, men det er, Ocean og Honey Trap, som er... som har hyret os til at lave animation i det. Okay. Men hvad kan man sige? Vi har jo haft mange små idéer til, hvordan at vi får eksekveret animationerne, sådan at de lever op til det her format med den magiske indkøbstur. Og det opstår meget i hvor vi har fået nogle briefs på, hvordan skal det fungere. Og så er der måske et ønske om, kan vi have en fisk, der hopper op af montren og spjætter. Men præcis hvordan det skal laves, hvordan den der magi kommer ind i fiskens bevægelse, og hvordan vi timer den og tracker den på realfilm. Det er noget, vi har siddet og fundet ud af. Ja, okay. Ja. Så det er jer og æggebakken præcis, at den kommer ind på den her måde, eller whatever. Altså, så fordi jeg tænker også, det er jo et vildt eksempel på det her, hvor man kan sige, det er jo lidt af begge dele. I skal jo også passe lidt ned i en eller anden skabelon her, fordi hun interagerer med tingene. Ja, det er det. Ikke? Altså, så hun løfter hånd. Det må du... Kan prøve at tage mig igennem noget af den der, nu siger du brief og sådan nogle ting der. I har jo ligesom skulle... Ja, vi har været får I råmateriale ind? Altså, vi har jo været med til skydningen af den reklamefilm, hvor at vi har ageret sådan en slags
eksperter på tracking. Okay. Så vi har skulle lidt stå på mål for det der. Vi har givet nogle instruktioner til rekvisitøren, som har lavet sådan nogle typisk nogle grønne props, som de så holder. Ja. Og så har vi stået der bag ved kameraet, og så har folk spurgt, kan I arbejde med står det her? den rigtigt? Kan I arbejde med det her? Er det godt? Ja. Og så har vi sagt go på dagen. Ikke? Okay. Og det er så det materiale, vi får, som vi så kan maske ud, fordi det er grønt, så masker vi det ud, og nogle gange har vi tracket noget ovenpå, og nogle gange så har vi tracket noget ind i det grønne. Okay. Så det er lidt en kompleks proces, men det kræver utrolig meget planlægning. Ja, det kan fordi det skal bare sidde der. Der er ikke noget med sådan, det her skud du ikke lige, eller sådan noget. Det hele skal jo bare spille optimalt. Men det vidste jeg faktisk ikke, men det giver super god mening. Det er så også derfor, I er med på dagen, for I skal virkelig kunne stå på mål, fordi vi kender det selv, når vi er ude og skyde nogle gange rigtige billeder, lad os kalde det, som det her. Og der ved man godt nogle gange, jamen, så kan det være noget tid, det kan være det ene eller andet, men man står sådan og tænker, det fikser vi i post. Men man skal vide, at man kan fikse det i post, og I skal jo så i den grad I skal ikke fikse, men I skal skabe i post, fordi det hele kommer til live. No pressure. No pressure, den der grønne foambox, den skal bare lige kan I lave den til en æggebakke? Fint. Ja. Okay. Men det er jo også lige så meget, fordi at de skal kunne komme til os bagefter og forvente et resultat. Og hvis vi kan, der er ikke noget med, vi kan ikke gøre det. Nej. Så var det jo, jamen, så skulle jeg have sagt noget. Ja, præcis. Da I stod der på dagen. Ja. Så det er jo også ligesom deres garanti for, at vi ikke har nogen... ja, man ikke kan sidde bagefter og sige, hvorfor hun skulle have holdt den højere op. Ja, okay. Det skal bare sidde der. Hvordan er den anderledes, sådan en proces, i forhold til, at man skaber noget helt fra scratch? At du kan sidde og tegne det hele? Altså sådan det der med... Det lyder som om, der er et andet pres. I skal jo til at spille ind i et andet univers. Vi skal leve op til en fælles kreativ vision. Fordi i en produktion så stor, der er mange mennesker involveret. Og der er instruktør Simon Bunde, som ligesom har overblikket. Ja. Og man bliver nødt til ligesom at hjælpe ham med at udføre den vision, han har. Og det er pres. Ja. Selvfølgelig er det, fordi at der er noget at leve op til. Men så når I sidder derhjemme... Undskyld, afbrud. Nej, selvfølgelig. Når I sidder derhjemme, så... uden at forklare det, men bare at tegner. Nu er det jeres univers, og I kan bare... Altså, det er et hvidt stykke papir, så går I bare i gang, eller grafisk. Tager det noget af presset af, så? Det kan godt være. Altså, det gør i hvert fald, at vi forstår processen lige fra starten af, og kommer ikke ind i den senere. Selvom vi var faktisk med ret tidligt i den her også. Okay. Men når vi laver det selv, så... jamen, så har vi jo en eller anden form for bedre indblik, eller dybere indblik, måske rettere sagt, i hele processen, ikke? Giver det noget andet luft også, at man kan sige, jamen selvfølgelig skal I arbejde jo også på budgetter, det nævnte du selv tidligere, så man kan jo ikke bare sidde og tage sig, apropos perfektionisme, man kan ikke bare sidde og bruge en måned på et projekt, der skal laves på 14 dage, men giver det alligevel noget luft, at man sådan kan sige, jamen det er... bare mig og min maskine og min pen, og jeg skal sidde her og sådan noget. At det der med, man sådan kan, at man har 100% styring over hver eneste prik, der bliver sat. Ja, det giver noget luft i det, at vi styrer hele processen fra start til slut. Og det er jo også et spørgsmål om, en proces er jo mange ting. Det er også kommunikation med kunden. Og det styrer vi jo i langt højere grad selv, når det er bare os, der... Og ikke en større produktion med bureauer og produktionsselskaber, underleverandører og sådan noget. Ja. Der er mange, der skal tale med hinanden. Ja. Mange e-mails bliver sendt. Ja, for pokker. Og skal besvares. Og der er stadigvæk mange e-mails i et projekt, vi selv styrer. Men lidt færre, vi kan selv finde ud af at styre. Hvornår vi leverer, og hvornår vi sørger for at have ting klar. Ja, cool. Det gør vi selvfølgelig også i den anden, men vi står på mål for en hel masse menneskers behov. Ja, præcis. Ja, og man er lige pludselig, hvad kan man sige, det kender vi også selv, nogle gange, når man er underleverandør til et projekt, altså man er en af flere Lego-klodser, der ligesom skal gøre, at det hele går op, ikke? Hvor når vi er bare, ligesom jeg, arbejder med vores egne kunder, så er det sådan lidt mere, man har noget mere hånd i hanke, og man er sådan lidt, man er ligesom styrmand på projektet, mere end at man er matros af det er netop det. Det er bedre at være Lego-pladen, Ja. en Lego-klodserne. Ja, klasse. Hvad hedder det?
Jeg kunne godt tænke mig, Sigurd, at vi dykkede lidt ned i nogle super spændende projekter, som vi kan tale lidt mere proces omkring, og hvilken type content, der kommer ud af det. Det er 3 forskellige cases, som vi rigtig gerne vil stille skarp på. Vi har Saxo Bank, vi har en Anton Berg, og vi har Borgen, som vi har lavet, det nævnte du for mig også, både sæson 4, men jeg har faktisk lavet introen til De første 3 også, ja. bare generelt. Jeg tænker lige, at vi spiller Anton Berg allerførst, og så sluder vi lidt om den. Den kan måske bare køre lidt her i baggrunden, mens vi sidder og sluder. Ja. Der er en lille jingle på også, og sådan nogle ting. Jamen, det er jo lidt den her sådan, julekalender, man tegner det fra bunden og sådan nogle ting. Hvad er det for en type opgave, man bliver stillet her? Og hvor meget kan du fortælle omkring den proces? Altså, jeg vil sige, det er jo en reklame for chokolade, og det er til jul. Så der er ligesom en vis magi, som man gerne skal fremtrylle i det. Og der var nogle ret gode idéer fra, her arbejdede vi sammen med Worth Your While og By The Network, som er producenterne af det, for Anton Berg. Og de havde mange gode idéer også til, hvordan at der kunne være mange små narrativer i en stor juleby, som selvfølgelig alt sammen skulle animeres, men det skaber det her sprudlende udtryk. Så der har været utrolig meget arbejde i, at med måske samarbejde med dem, hvor vi snakker bare i ord. Kunne det være sjovt, at en mand går med sine pakker, og så går han ind i en lygtepæl. Det kunne være en historie. Kunne det være sjovt, at en kvinde åbner vinduet, og sådan noget af den stil. Ja. Men så derudfra, at udvikle visuelt de her historier i skitseformat, og finde ud af, hvor i byen skal det være henne. Og også rent teknisk, hvordan skal hver historie udvikles, sådan at vi ikke, som vi også snakkede om tidligere, vi er jo på et budget, så vi ikke springer budgettet fuldstændig. Ja. Fordi der er jo noget af det i den her film, som er lavet med frame by frame, altså hvor hver mand er tegnet. Okay. Ender med at blive mange tegninger, og det er en relativt dyr måde at lave det på. Til gengæld så bliver det et flot resultat. Ja. Og så er der mange af de andre, som er lidt mere, som er former, der med computerkoder bevæger sig rundt imellem hinanden. Okay. Det, som man ikke ser direkte på skærmen. Så det er den søde dreng og hans hvad skal man sige, hans shopkeeper i den her lille juleby. De er begge to lavet i den dyre frame by frame. Okay. Og så nogle af dem, som man lige ser perifært, de er så ikke. Så det er også et spørgsmål om at planlægge sig ud af, hvordan får vi det her lavet. Ja. Så det ser super flot ud, men sådan at det faktisk er overkommeligt. Ja, præcis. Og netop det er interessant at høre, at netop den der, det er jo virkelig et godt eksempel på, hvordan administrerer man budgettet? Altså, hvor ligger man kræfterne henne? Sådan som man siger, men når man zoomer ind på den her lille fortælling, så kører vi frame by frame. Vi sidder virkelig og nusser om tingene. Ja. Men netop nogle af de der ting der, hvor at hvis man sad med et loop og kiggede på den lille ting herude, så kan man se forskel på frame by frame, og det er lavet på en anden måde. Men fordi at det er sådan en herude, så prioriterer I at gøre det anderledes. For ellers kan det ikke gå op. Det gode er, at vi styrer kameraet. Ja. Så vi kan også bestemme, hvor folk ser. Klar. Og hvor at, der er nogle snit i et kamera, som ligger fokus. Yes. Så vi kan sørge for, at de dyre og gode ting ligger i fokus. Men, nu siger du snit i et kamera. Kan du prøve at uddybe? Jamen, for eksempel de gyldne snit. Så kan vi lægge dem der, eller for den sags skyld, så længe ting er i periferien af et kamera, og nu ser jeg kamera, det er jo animeret kamera, ikke? Ja. Men så længe ting er i periferien af der, hvor man ser, så ser man det, så har man et fokus. Og i den her film, så er der så mange ting, der sker hele tiden. Det er det del af charmen. Det er det, der er lidt sjovt. Men havde vi skulle lave det hele i frame by frame, så havde det også været en stor mundfuld. Hvis man skulle lave sådan en lille julepuslespil der, frame by frame. Er det hele? Hvad skal man bruge så? 1 million? Ja, det ved jeg ikke. Det er meget i hvert fald. Det vil være... jeg tror også, at det er så meget, ikke så meget et spørgsmål om prisen, det er et spørgsmål om, at det er dårligt brugte penge. Okay. Fordi at man får ikke så meget ud af de der 50 ekstra frame by frame animationer, man får. Man får meget ud af de der, man lægger fokus på. Så det vil være dumme penge på mange måder, som er bedre brugt på noget andet. Og jeg tænker, at det vil også oplever du også nogle gange, at kunden kan komme ind og have et ønske, hvor I faktisk er nødt til at sige, vent lige, kære kunde, der er slet ikke nogen grund til, at du bruger så mange penge, fordi vi kan gøre sådan og sådan og sådan. Det vil også en del af at være en god
Ja, det er sandt. leverandør, ikke? Det er sandt. Altså, ja. Jeg tror ofte, så tænker vi mere værdi for... Altså, det kan godt være, at kunden har en idé om, okay, kan vi lave det hele i 3D og frame by frame? Og det er dyre produktionsmetoder i forhold til After Effects animation, sådan noget 2D-flader, der bliver bevæget rundt med computerkode. Men det ser ofte rigtig flot ud, så vi vil ofte måske, hvis kunden har en fix idé om, at de vil have det hele i frame by frame, så vil vi sige, at vi kan prioritere anderledes, og så få alle de her lækre ting ind herover i stedet. Så det er ikke fordi, vi siger nødvendigvis, du kan få det for det halve, faktisk. Du er villig til at give os det her, men måske snarere, så kan vi sige, jamen, det her er dit budget, og vi kan få det helt herop, hvis vi spiller vores kort rigtigt. Ja, okay. Blæret. Og det er jo også, det er en god leverandør skal kunne, ikke? At man det ligesom det. siger sådan, hvordan får man flest kilometer for pengene? Det synes jeg er... Ja, vi tænker meget i sådan noget mere værdi. Ja, præcis. Og det er jo også der, hvor vores content-strategi typisk kommer ind. Fordi at vi laver jo ofte sådan noget, måske 60 eller 1,5 minuts film. Men derudaf kan man jo faktisk skære en masse små gode bidder, som kan leve på sociale medier. Små chapters og sådan. Ja, præcis. Det tænker vi løbende i processen, Ja. og det kan vi så levere som en slags merværdi. Ja, og det er præcis det samme, vi også gør, hvis vi går ud og skyder en case på 1 minut, 1,5, 2 minutter måske. Så siger, hvordan kan vi filme? Det kræver måske, at vi er der en time længere eller et eller andet. Men så tager vi lige nogle ekstra små B-roll-klip eller et eller andet. Vi skal jo så filme det mere. Men I skal så også tegne måske det mere. Lige et par ekstra små scener, der gør, at man så kan sige, men hvis vi har de her 3 ekstra frames, så sammen med den store main-film, så kan I få 4 ekstra stykker content. Det er præcis det samme, vi gør. Ja, det kunne man gøre, kunne man gøre. Typisk så har vi jo, hvis man deler sådan en infografik op, så har vi jo en intro og en outro, og så et stykke i midten, som kan deles op. Men den lille del, der kan introen og outroen jo så komme... Klikkes på. Ja. Og så har man faktisk en ret god bid. Det kan typisk blive en ret passende længde, 10 sekunder eller sådan noget. Ja. Og nogle gange, så kigger vi igennem et projekt, vi har lavet, og så... Vi kan næsten ikke lade være med også at tage det der ud. Og, nogle gange er der så mange steder, som er passende, at man bare lidt bliver nødt til det. Ja, fedt. Men det synes jeg også er udtrykket for en god... En produktion, der er godt skruet sammen, for at være helt ærlig. Fordi den vil helt automatisk, som du siger, nærmest der, man sidder bare sådan og tænker sådan, prøv den der, det er jo helt... Det er sådan, her der snakker de en lille smule pris, og her snakker de en lille smule USP, eller et eller andet sådan. Det er jo en video for sig selv. Ja, det synes jeg er et udtryk for at det er godt skruet sammen. Når jeg kigger på... lad os kigge på noget modsætning, fordi så har vi en helt tredje spiller i den her lille trio her. Ja. Anton Berg, tegnet, super lækkert eventyr. Så går vi til Saxo Bank, som jo er... Jeg skulle lige til at sige suit and tie, ikke? Altså, det er virkelig corporate, og klart nok også, fordi det er jo et helt andet behov, sådan kunde. Ja. Prøv at tage os igennem forskellene på sådan 2 projekter der. Saxo Bank stikker jo lidt dybere, fordi at Saxo Banks illustrationsstil, det har vi også udviklet. Okay. Det er en af de ting, vi gør for firmaer, det er, at vi går ind og giver dem et branded illustrationsudtryk. Og det har vi udviklet for Saxo Bank for, jeg tror, 2 år siden, eller sådan noget den stil. Et rigtig godt projekt, det var et rigtig godt udfald, og vi har sidenhen leveret en masse, for eksempel quarterly reports, illustrationer til Saxo Bank. Fedt. Og i det projekt, der måtte vi jo, så blev vi jo udfordret af en banks kommunikationsbehov. Ja. Fordi banker har jo behov for at virke så trygge, og de skal virke professionelle, og de skal virke sikre. Ja. Og når man tegner, så skal man være meget opmærksom på de her ting. Okay. Det skal jo ikke virke barnligt, for eksempel. Det er det sidste, det skal virke. Og det er jo, undskyld, men Anton Berg, der er vi jo i det, det er mere ikke barnlige, men vi er i det magiske fantasi, sådan legende univers, om man vil, ikke? På den fede måde. Det ville være den forkerte løsning til Saxo Bank. Så i det her tilfælde, så er det noget med sådan realistiske proportioner i mennesker, så det ser seriøst ud og professionelt i den detaljegrad, det har. Der er et minimalt farvevalg, så det virker super sleek. Det gør det typisk, og så er det selvfølgelig lidt køligere farver. Ja. Og sidenhen i samarbejde med dem, så har vi indført lidt mere orange. Men i starten var det jo bare blå. Okay, ja. Så det tjener de formål, det har, men samtidig virker, tror jeg, som noget, hvor man tænker, hold da op, hvor er det et højt niveau af illustration, de kan formå. Ja. Og det afspejler sig pænt på dem. Ja. Og da vi så skulle udvikle den her film, der har vi jo brugt meget den samme tilgang, som vi har brugt til Anton Berg.
Altså, vi har både brugt 3D, og vi har brugt frame by frame, altså tegnet hver frame. Vi har brugt sådan en blandingsteknik, hvor vi blander frame by frame og After Effects. Og så har vi brugt altså sådan noget, hvor vi flytter 2 dele af rundt. Okay. Så der har vi også virkelig tænkt i mere værdi. Også i form af, at de har så fået en del SoMe-posts versioneret i forskellige formater og sådan noget ud fra den video. Men det er vildt at høre, altså ikke overraskende, men det er stadig vildt at høre, hvor stor forskel, fordi det, altså grebene eller teknikkerne, I bruger, er jo det samme på de to, men det er nat og dag på de der toner, men det er jo også sådan ligesom et godt udtryk for, at man jo i sidste ende forstår kunden, og hvad det er, de har behov for. Som du selv siger, hvis man tegnede, nu havde vi Sofa Company tidligere, hvis man tegnede sådan nogle fabeldyr-lignende mennesker med mærkelige proportioner og lilla hud, og jeg skal komme efter dig, det vil ikke være on-brand, først og fremmest, for Saxo Bank. Det er jo den lovligt gakket. Ja. Og det vil være, men det er også bare, altså, det er tydeligt at se også, hvis man kender en lille smule til Saxos sådan brand, og jeg kunne forestille mig også, der er sådan design guides og sådan nogle ting der. Det er det kølige, det er det blå, og det er det, som du siger, det seriøse, professionelle. Det er meget minimalistisk, ikke? Vi må ikke stikke ud for meget, det skal være lækkert. Men alligevel, så de her illustrationer har en detaljerigdom, som det gængse Saxo-brand typisk ikke har. Okay. Så på den måde, så fik vi jo lov til at larme lidt på den måde. Okay. Men det skal bare ske under meget styrede rammer, kan man sige. Man skal have styr på, hvad man siger. Ja. Og en afgørende ting er jo måske også, for eksempel, hvis vi sammenligner med Anton Berg. Anton Berg har sådan nogle meget rundede, stiliserede former, selvom de har nogenlunde realistiske proportioner. Så har de sådan afrundede hoveder, og de har cute øjne og næser og sådan noget. Saxo Bank, det er meget silhuetter, som ligner silhuetten af et rigtigt menneske. Fordi det viser en seriøsitet, som er på et andet niveau, og en detaljerigdom. Ja. Man forventer jo et eller andet sted, at din investeringsbank går op i, at noget er rigtigt. Ja, men klart. Men det er, jeg tager lige med det er kontrolleret minimalistisk larm, I har fået lov til at lave. Ja, jamen det kan man godt sige. Stærkt. Det er meget godt. Det er stærkt. Den sidste, vi har med af de her 3, som jo er igen lidt tilbage til den her Superbrusen, hvor man blander det ægte, de rigtige billeder, skuespillere, mennesker, med det animerede, og så alligevel også lidt for det med noget revet, iturevet papir og nogle andre ting. Vi kommer også til at køre nogle billeder, både af den her lille intro, der er garanteret en del lyttere og seere, der har set den her, for sæson 4, fordi det er det, jeg godt kunne tænke mig at dykke lidt ned i, også fordi vi har nogle billeder inden for jeres hjemmeside af jer, der står og kigger på et stort storyboard, og jeg ved, min kære kollega Mette Hårde, hendes lillesøster, har været med, hun er en af dine kollegaer, til at rive papir rigtig mange gange. Ja, det er sandt, ja. Prøv at tage mig igennem den proces, der går ind i, og hvordan kommer man på det her mix og redde papir? Altså, prøv bare at forklare mig, hvordan fanden I... Men altså for det første, når den type opgave der starter man med at skulle finde den rigtig gode idé. Det bærer det hele. Der skal være en gennemgående æstetisk idé, der binder temaerne fra serien sammen, på en måde, som giver rigtig god mening, så man kan vise den, så folk ligesom kommer ind i stemningen omkring serien. Og det er altid en udfordring til at starte med. Og her, der gik vi igennem en række idéer via en del af storyboarding-workshops, og landede så på... Serien handler om Arktis og om Grønland, og Danmarks rigsfællesskab, der er i opløsning, og der er forskellige karakterer i serien, som hvis forhold bliver splittet, de bliver måske fjernet fra den, de troede, de var, og så videre. Okay. Så det her med fjernelse, splittelse og så Grønland, og måske noget global opvarmning også kunne være en del af det, fordi det vi endte med, var jo isflager med billeder af de her forskellige karakterer på, der så langsomt fjerner sig fra hinanden. Og de billeder, du her nævner fra hjemmesiden, det var, da vi så havde landet den idé, og havde fået den godkendt af Sam Productions, som har produceret serien. Så skulle vi finde ud af, hvordan fortæller vi historien inden for de her rammer. Altså, det er en god overordnet idé, men hvordan får vi for eksempel... der er jeg kan ikke huske, hvad karaktererne hedder, men der er sådan et kærlighedsforhold imellem en grønlænder og en dansker, som er sådan lidt vævrende. Hvordan kommunikerer vi det på de her isflager, der glider fra hinanden?
Så arbejdede vi jo meget med papir også, fordi at der er den her pargang imellem naturen på den ene side, og så kulturen på den anden side. Og naturen er selvfølgelig Grønland, og kulturen er Danmark og København, hvor at meget af serien også foregår. Så papiren blev lidt kulturen, og de her ministerielle gange og så videre, med en masse dokumenter. Så det var det var hvad vi prøvede at forklare med papir, og så ville vi matchcut imellem dem. Så det er også derfor, at der har blevet revet en masse papir, fordi de skulle have den helt rigtige form, så de passede til isflagerne. Ja. Så det var et stort arbejde. Og så er det selvfølgelig sådan noget med at stykke en masse bidder af video sammen, både fra serien, men måske også video, vi finder, så det fortæller den helt rigtige historie på meget kort tid, og sætter folk ind i... Jamen, og som du selv siger, altså, det er helt vildt fascinerende at høre, hvor mange tanker, der er ikke særlig meget overladt til tilfældighed, men hvor meget op i helikopteren man har været, ikke? Og sådan virkelig tænkt sig, hvordan fanden kan vi, og tingene, der glider fra hinanden og sådan ting. Ja. Det er jo ekstremt, der er jo ekstremt meget symbolik i hele det der arbejde der, og sådan nogle ting der, og man starter ligesom med, okay, vi skal have noget, der glider fra hinanden, og noget splittelse, og kultur og sådan nogle ting der, så hele den der, det er virkelig interessant at høre hele den der sådan breakdown. Så kommer vi længere ned, og så skal vi have noget papir og sådan noget ting. Ja. Hvordan I er jo en række kreative hoveder, der sidder derinde. Hvordan i sådan en proces når man ligesom frem til, for du har en fed idé, din kollega har en fed idé. Hvordan sådan finder I ud af, det er her, vi skal lande? Er det kunden i sidste ende, der træffer den beslutning? Eller? Ja, kunden har jo købt projektet, kan man sige. Så kunden træffer den endelige beslutning, selvfølgelig. Okay. Men præsenterer I de forskellige idéer? Man kan sige, vi ejer jo ideen i det, at vi præsenterer den. Så vi har et udvalg af idéer, og så kan kunden stemme i. Vi kan godt give vores klare anbefaling for, hvad vi synes er bedst. I det her tilfælde, så tror jeg faktisk, at papiret var en idé, og isflagerne var en anden idé, og så var kunsten, hvorfor ikke bare begge? Okay. Så det kan også ske, selvfølgelig. Og hvordan det foregår internt, der er jo jeg tror, når man har arbejdet med det kreative stykke tid, så begynder man at forstå, at en idé er ikke din nødvendigvis. Det er altid noget, der opstår i fællesskab. Og derfor så når en person får en idé, så siger man det. Og så kan en anden person arbejde videre på det. Så det er i høj grad en pingpong, okay, vildt. Der kommer frem. Ja. Og det tror jeg er ret vigtigt at have for øje. Det er i hvert fald noget, som når man kommer mere og mere ind i noget erfaring med det kreative, så forstår man i høj grad, at det er virkelig de der omstændigheder, der skal til for at få gode idéer. Ja. Så det er meget sådan, altså, så den der fællesskab, altså det er noget, I har skabt. Ja, og det er ikke fælles. Selv hvis du kommer med ideen, så er det fælles. Ja, klart. Et eller andet sted, ikke? Ja. Spændende. Jeg kunne godt tænke mig at høre, og jeg er sikker på, at dem, der lytter med, også er en lille smule... Nu har vi dykket meget ned i de forskellige, forskellige processer, og også forskellige sådan, projekter, I har kigget på. Vi kigger på mange forskellige projekter også her. Hvor meget tid bruger I sådan, måske procentuelt, men prøv at tage sådan igennem sådan det fulde flow fra A til Z. Hvor meget tid går der ind i at lande en kunde og snakke med kunden og ligesom sætte scenen, bygge fundamentet, til I går i gang med at tegne? Lad os tage et projekt som Sofa Company, eller lad os tage et projekt som Anton Berg, noget, hvor det er jer, der ejer processen 100%. Altså I tegner, sådan, hvor meget tid sådan bruger I på hver step af vejen? Det er jo sjovt med animation i forhold til for eksempel realfilm. Så ligger der utrolig meget arbejde i starten af processen med animation, fordi at vi, klipper før vi filmer. Fordi så spilder man ikke noget. Så der er utrolig meget vægt på den gode idé for det første. Det er ofte projekter så som en introsekvens, hvor det er meget idébåret. Så bruger vi utrolig meget tid på at gruble over, hvad den gode idé er. Et mere tegnet projekt, der har vi ofte en klar idé om, hvad det skal kunne, men så bruger vi utrolig meget tid på at udbygge et storyboard, hvor vi fortæller, hvordan historien skal forstås. Og der kan vi jo rimelig billigt bare tegne noget andet i en bestemt scene, hvis vi synes, at det kan være en bedre kommunikation på en eller anden måde. Så det bruger vi ret lang tid på i starten. Og så er der selvfølgelig sådan noget som karakterudvikling.
nogle firmaer har deres egen karakterer til at starte med, og nogle, der udvikler vi deres karakterunivers til den. Men der er ofte meget frem og tilbage, fordi de skal kunne noget meget bestemt karakter, og ikke mindst skal de være originale nok til, at man kan klart genkende dem. Ja. Så det ligger alt sammen i starten, præproduktion, hvor vi udvikler alle de her ting. Og når vi så har, det kan være, at vi har et storyboard, vi har måske en animatic, hvor vi har lagt noget lyd på, og klippet storyboardet, sådan at man får en ret god fornemmelse af, hvordan flowet i en film er. Og så har vi måske karakterdesign. Det kan vi så tage til kunden og sige, hvad synes I? Har I noget feedback? Det har de. Og så er der en pingpong med, hvordan vi får det sidste på plads. Ja. Men når vi så har animatic, færdigt karakterdesign, og måske har vi noget, der hedder style frames, altså hvor vi har tegnet præcis, hvordan det skal se ud, sådan at man har noget stil efter. Vi bliver alle enige om, det er sådan her filmen skal se ud, før vi laver den. Det er også mere effektivt. Jamen, så starter vi produktion. Men på det tidspunkt har vi allerede brugt måske en tredjedel af processen, eller sådan noget stil. Det er vigtigt at bruge meget tid der, fordi god planlægning betyder mere effektivt. Ja, klart. Og så er der primært produktion, der laver vi det. Det er faktisk, der er ikke så meget at sige der. Der producerer vi det bare. Ja, der kører man bare, ja. Fordi du ved, hvad du skal nu. Okay. Og så er der så lidt post. Ja. Og det er typisk for os, i en videoproduktion, der vil du måske være grading eller sådan noget. For os vil det være måske at cut de her SoMe-videoer ud, og også sørge for, hvordan den kan leve. Ja. Der kan være, der skal være et logo til sidst. Og lidt sidste rettelse. Det kan også være, der skal undertekster på og sådan noget. Okay, så cirka en tredjedel, 40%-agtigt i præ. Og det varierer selvfølgelig meget, men jeg vil sige, det er svært for mig at sige præcise procenter, men jeg vil sige, vi bruger meget tid på at planlægge, fordi at vi ved, at hele processen går hurtigere i så fald. Okay, cool. Også fordi, at der er jo meget, hvad skal man sige, hvis det nu var, lad os lige, vi skulle caste til en reklamefilm, eller sådan noget den stil, så bruger man meget tid på at finde ud af, er det rigtige ansigt til det her firma. Det er jo det samme, når vi laver en karakter. Vi skal, men dem kan vi tegne, så de ser alle mulige måder ud. Så der er meget variation, man kan gå igennem for at ramme det rigtige. Ikke? Men det giver også super god mening, når du lægger det ud på den måde der, fordi man kan sige, det er dele med svært at gå i gang. Som du selv siger, når først groundworket er lavet, så går vi bare i gang. Så er der stille ved skrivebordene, der bliver scriptet og sådan nogle ting, der ikke så kører det bare. Men man kan sige, det giver jo god mening, fordi at det er dele med også svært at gå i gang med at tegne noget, man ikke ved, hvad er. Hvis man, altså, det kan man godt, men så opfinder man det jo selv, og det dur bare ikke rigtigt, fordi vi har måske ikke lige sådan rigtig... Så har man ikke afstemt. Det har man så gjort på forhånd her, ikke? Og så kan man sige, jamen hey, du ved, hvordan karakteren skal se ud. Det er du skide god til. Gå i gang med det, og han skal løbe hen over et eller andet her, og sådan nogle ting der, hvis det nu er frame by frame. Eller så kan man... Man kan det hele, tror jeg. Man kan det hele. Ja. Blæret. Jeg er nødt til, og vi snakker om det lidt, inden vi gik på mikrofonerne nu, og jeg er altså stadig lidt nysgerrig på. Og det tror jeg også, det siger jeg hver gang, fordi det er bare en undskyldning for, at jeg spørger dig, at vores seere og lyttere også er. Men en produktion som noget, lad os sige bare, vi tager udgangspunkt i noget, hvor I tegner det selv. Ja. Og det er svært sådan lige at sætte op præcis i eksakte. Men hvis jeg skulle have lavet en 1 minuts video, hvor at I tegnede det hele selv, og jeg skulle have noget karakter og sådan nogle ting, der er sådan, hvad koster det? Altså, hvilket spænd er vi i? Fordi at du behøver ikke at sætte kroner og øre på, altså, eller sådan helt ned til decimaler, men er vi i 10.000, eller er vi i 100.000, eller er vi i 500.000, eller 1 million? Altså, svaret er det hele et eller andet sted jo. For vi spænder ret bredt, og det kommer an på, hvad behovet er for kunden. Vi kan komme helt op i adskillige 100.000 i en produktion, og også mere end det. Okay. Men det er ikke et typisk projekt, vil jeg sige. Så hvor ligger de flestes behov? De flestes behov vil være dækket af jamen, det er svært for mig at sige helt præcist. Jeg vil sige, at vi kan lave det helt ned til måske 50. Sådan noget den stil kunne være et udmærket udfald. Dog, der vil være noget pingpong med hensyn til, at lad os sige, det vil være for en 1,5 minuts film eller sådan noget. Der vil være noget pingpong med hensyn til, hvordan vi får det gjort effektivt. Klart. Fordi og så er der nogle ting, man kan skrue på, nogle teknikker, man kan bruge, og et omfang af animation, som man kan vælge at skrue op og ned på.
Der er for eksempel, og det er der mange kunder, der måske ikke er så bevidste om, men så sådan noget som en walk cycle, altså en karakter, der går. Det er relativt meget arbejde, faktisk. Okay. En karakter, der står og peger, eller taler, det er ikke så meget arbejde. Nej. Så der vil vi også, hvis en kunde kommer til os og siger, vi har 50-60.000, hvad kan I gøre? Så kan vi godt gøre noget for dem, og vi kan lave et rigtig godt resultat. Vi skal bare ind og snakke om, hvad er den bedste måde at fortælle det her på inden for budgettet. Præcis. Ja, og hvis de siger, at han skal komme løbende ned af gaden, kunne man så måske forestille sig, at I sagde, hey, med det her budget, så bliver vi nødt til at cutte nogle corners, hvis han skal løbe. Ja. Er det nødvendigt? Kunne han måske i forhold til, kunne han gå ind lige 2-3 skridt, ja, det kunne og være. så kunne han pege i stedet for, fordi så... Gå også dyrt. Okay. Ja, men så et eller andet, han står. Ja, han står 2-3 skridt. Han skal stå meget stille. Ej, vi kunne være ret kreative faktisk, og så sige, okay. jamen, pointen er vigtig, at han løber ned ad gaden. Kan man vise husene, der suser forbi i stedet? Fordi det vil være mere effektivt at lave. Ja, okay, blad. Så der vil vi gå ind og sige, jamen, vi vil måske overraske lidt, og komme med nogle ret, måske originale vinkler på det, som man ikke lige havde tænkt, men som kan gøres. Og så er det jo også, der er jo selvfølgelig altid, i nogle projekter, vi har lavet, der har vi måske defineret en stil, lavet et illustreret univers. Og så har vi fået over årene lavet måske 10 eller 20 animationsvideoer, og de kommer længere ned end det. Fordi at der er en mængde, der gør, det giver mening. Det er også sådan, at i animation, i nogle typer animation, der laver du ligesom en dukke af en art, som er tegnet og sat op, sådan at du kan bevæge den og animere den på den måde. Men når den dukke er lavet, det er dyrt at lave den, relativt. Men når den er lavet, så kan du bruge den igen og igen på forskellige film. Ja. Så nogle gange er der relativt store startomkostninger, men til content-formål vil man nok godt kunne lave det billigere næste gang og næste gang igen. Ja, klart. Det tænker jeg også, når basen er lagt. Også fordi, nu nævnte du det jo selv, altså hele karakterudviklingen, idégenereringen, alt det her, når man har skabt universet, groundworket er lagt, fundamentet er tørt, så er der de der ting. Altså, hvor man siger, du skal ikke ind næste gang og ind og bruge, nu siger jeg, 30, 40, 50 timer på at sidde og have nogle brainstorm sessions, ikke? Altså, det skal vi jo ikke. Vi har vores lille cute karakter. Han er fundet. Ja, og til tider, så skal du ikke lave, lad os sige, særlig meget ny kulisse. Måske kan du genbruge nogle af kulisserne fra den gamle film og sådan noget. Så når vi laver flere film, så giver det helt klart mening, at prisen bliver lavere. Givet, at vi kan lave de her ting. Klart. Ja. Men det giver det er lidt det samme i vores univers. Man kan sige, den største forskel er jo, at man kan sige, når I kan trække nogle kulisser og nogle ting ind, og så kan I bare gå i gang herovre ved skrivebordet. Men vi skal jo ud hver gang, ikke? Det er nok der den største fordi ellers er det meget de samme ting, men det er vildt, når du nævner kulisser og alt muligt sådan nogle ting. Det er en fed og ret fascinerende verden, det der. Altså, det er jo hjælpsomt at tænke på det på den måde, men i virkeligheden er det jo farvet lag på en computer, typisk, ikke? Jo. Eller tegninger på et bord, eller sådan noget. Ja. Men det er hjælpsomt at tænke på det som et kamera. Vi har også 3D-kameraer. Og kulisser og så videre, fordi det er jo det, vi sætter op. Vi sætter en skuespiller-karakter op med kulisser og så videre. Ja, men det er bladet. Hvad hedder det? Jeg kunne godt tænke mig, at du skal ikke tale væk fra jeres fag på nogen måde, men jeg kunne bare godt tænke mig at høre dine tanker på, nu nævnte jeg det selv lidt i starten i forhold til mine tanker på, hvornår giver jeres verden mening, hvornår giver vores verden mening, hvornår smelter de sammen, som vi har set et eksempel på. Hvilke use cases ser du oftest hos jer? Lad os tage det der, fordi det udelukker selvfølgelig også nogle andre. Hvilke use cases synes du, at animation og jeres univers giver allerbedst mening? Og hvilke kunder... Ja, altså det er jo et godt spørgsmål. Jeg vil sige, som vi også talte om tidligere, så har man den store fordel med realfilm, at man har rigtige mennesker. Og det kan appellere på en helt bestemt måde. Og man har den helt store fordel i tegnefilm, at man behøver ikke at have rigtige mennesker, eller være bundet af virkeligheden på nogen måde. Så hvis man har den use case, at man vil vise noget abstrakt, og hvis man lige laver den mentale øvelse, hvad vil det koste mig at høre et special effects firma, og caste 5 skuespillere, og 300 extras, og så videre. Jamen, så kan du hurtigt være en utrolig meget mere effektiv tilgang at tegne det, fordi at der er måske noget ret vildt, du skal vise. Så på det punkt, så giver det utrolig god mening. Okay. Og så når man tænker content decideret,
noget, man ser på sociale medier, og som gerne skal få en bruger til at stoppe op og lige kigge, så kan man virkelig komme med nogle farver og former, og sjove ansigter, og sjove karakterer, som er nye. Vi har jo alle set et ansigt før, og de kan være super effektivt filmet og flot belyst, så de virker meget fængende. Men man har nogle virkemidler inden for karakterdesign og opbygning af de her film, som man ikke har i realfilm inden for animation. Ja. Og det kan faktisk være ret effektivt, også prismæssigt. Ja, okay. Og især nu, når du nævner, altså, nu snakker vi jo contentens verden, og for os laver vi også selv produktioner, og de fleste kunder tænker også meget i sociale medier, det tror jeg er uundgåeligt. Men netop det der med at have en hook, at have et eller andet, der får folk til at stoppe i et univers i dag, hvor folk har en attention-rate på, den bliver bare lavere og lavere for hver dag, ikke? Jo mere vi scroller TikTok og Instagram og det er afgørende. Ja. Og det er virkelig godt design til sociale medier. Det skal bare hook folk i høj grad. Og det er noget, vi arbejder mere og mere på, men vi kan jo ligesom... Det at vise et stort farvet ansigt i starten af en film, som vi for eksempel har gjort med Sofa Company-filmen, det gør ret meget. Og der er typisk en ret vild kameragang ind i det skud, for at der er en masse ting, der sker. Så den er folk er sådan, wow, okay, ja, hvad er det her for noget? Ja, noget, der snorer, og måske noget, der blinker, og lyden, der understøtter det. Så det er noget, man virkelig kan arbejde meget med. Nu nævner du selv lyd. Det var faktisk en lille ekstra ting, jeg kom til at tænke på, fordi især på sociale medier, der er der jo, er det nogle af 80%-ish. Der er helt sikkert en statistik et eller andet sted, men det er ret højt i forhold til brugere, der ser ting uden lyd, hvilket gør, at man kan undertekste osv. osv. Men hvordan, når I laver en produktion, hvordan tænker I den produktion, hvis den er ret båret af lyd? Hvad gør I så? Jamen, hvis den er båret af lyd, det vil typisk være en speak. Så vil vi give undertekster, og sørge for, at der er fin plads til undertekster i bunden af, eller hvor end det kunne være passende. Jeg vil sige, en god huskeregel for en designer, der laver sådan noget her, vil altid være, kan man forstå det uden lyd? Kan man forstå stemningen og betydningen i et eller andet omfang uden lyd? Det prøver vi også at gøre, så vidt som muligt. Ja. Så vi er helt klart, vi er meget bevidste om, at de fleste ting, vi laver, det skal ses uden lyd som udgangspunkt nærmest. Okay. Men det kan man relativt nemt løse også ved undertekster, fordi jeg tror, mange forventer at bare se det med undertekster, hvis de gider at høre lyden. Men præcis, og grunden til at spørge dig også, fordi vi har siddet med nogle projekter en gang imellem, hvor man sådan siger, så ser man lyden, og vi sådan helt praktisk nogle gange har bare sådan, prøv lige at mute det. Ja. Sådan, kan det samme, og hvis man når frem til sådan et sådan, ikke helt klart, det kan det sjældent, altså hvis det er noget action, eller det er eller noget hygge, Anton Berg-landskabet, det er to vidt forskellige. Jeg prøvede at mute jeres, for at se. Sådan, det er jo en anden oplevelse, selvfølgelig, men hvis man er sådan et, men vi kommer så tæt på, som vi overhovedet kan, så er man virkelig et langt stykke. Ikke? Det fede er jo, hvis man kan lidt høre musikken alligevel. Ja, præcis. På stemningen. Ikke? Ja, og det synes jeg godt, man kan på Anton Berg. Der er det, man kan høre det der julenåde. Ja, du kan fornemme det. Ja, og det er netop det, hvor sådan, og det var derfor, jeg synes, det var interessant at spørge dig, fordi det er det der med, i vores fag og jeres fag, vi er lidt i samme verden, jo, men sådan, der er nogle af de der ting, hvor det bliver så svært, fordi at man ender med sådan at sidde sådan, kan du mærke det? Ja. Og det er dele med subjektivt. Altså sådan, du kan mærke det, jeg kan ikke mærke det, og man appellerer måske til en målgruppe, der er... Så man skal sådan virkelig, når det kommer ned til det der, det er en fingerspids. Det er kunsten i det, ikke? Et eller andet sted, at også at vide, hvad kan folk generelt mærke? Ja. Fordi du ved jo godt, hvad du kan mærke, ikke? Ja. Og det er jo der, hvor den der emotionelle vinkel på historiefortælling kommer ind. Fordi det er at forstå, hvad appellerer til folk på det punkt. Jo, som du selv nævnte, nu nævnte du de der Anton Berg, hvis vi holder ved dem, som det sidste her, at jamen det der med, at det er sådan nogle små, lidt afrundede hoveder, og nogle små cute øjne, og sådan noget. Nu ser du selv cute og sådan noget, altså hvor sådan, man kan sige, det er det, der er så fedt at høre, fordi der er bare intet der overladt til tilfældigheden. Det skal være sådan lidt små cute, og så derfor så runder man lige hovederne en lille smule, ikke? Fordi at et rundt hoved kontra et, hvor det går ned, og der bliver en skarp kæbe eller et eller andet, det er måske lidt mere corporate eller et eller andet, så det er virkelig... Ja, helt klart. Der er utrolig mange virkemidler og knapper at dreje på. Ja. Og det er jo også lidt angstprovokerende et eller andet sted. Der er alle knapper i virkeligheden, når man tegner det, ikke? Ja. Bygning i baggrunden, hvordan skal den se ud, og sådan noget. Så alting. Mågen, der flyver forbi, og så videre. Så. Ja, præcis.
Sigurd, vi er nået til vejs ende. Og det er vi kunne sagtens lave, det kan være, at vi inviterer dig ind til en part 2. Ja, det var dejligt. Vi slutter altid af med lige at få et lille tip og trick, og en lille kig ind i krystalkuglen, så meget man nu kan. Så jeg vil starte med at spørge dig, når du kigger ind i fremtiden i forhold til animationens verden og sådan nogle ting der, og nogle af de teknikker og AI og sådan nogle ting der, nu smider jeg det bare op til dig. Ja. Hvad ser du? Hvordan ser fremtiden ud for Benny Box og jeres univers? Altså, der er jo mange... Motion design har været en branche i meget stærk udvikling de sidste 30 år. Og det er meget båret af teknologi. Så jeg tror utvivlsomt, at AI kommer til at have en stor indflydelse på vores fag. Jeg tror, der er sådan en vekslen imellem dommedagsfølelse og lallegladhed. Ja. Og jeg tror, jeg vil nok mane til lidt ro i begge lejre et eller andet sted. Jeg tror, det er en teknologi, der ikke helt har fået sine fødder endnu. Og så jeg tror, vi skal vente lidt længere, men umiddelbart tror med, at den bliver bredt integreret. Der er der muligvis der er jo måske nogle juridiske ting, der skal findes ud af, uden at jeg er ekspert på det her punkt. Så virker det som om, at det stadigvæk er meget nyt der. Bruger I allerede nu nogle teknikker eller noget AI i jeres arbejde, som kan lette nogle arbejdsgange? Altså, der er jo forskellige AI-teknikker. Diffusion-modeller, den bruger vi måske, har vi prøvet som inspiration, men det er ikke noget, vi bruger så meget. Så er der noget, der interpolerer billeder, som vi har brugt til hver en tid. Altså, det har vi brugt i årevis. Og det vil være noget, der ligesom sørger for, at en pixel imellem to billeder bliver kopieret et passende sted i midten, sådan at man kan gøre video langsommere, for eksempel. Yes, ja. Det er sådan en fake slow-mo. Ja, der er nogle gode plugins til sådan noget der. Og det har vi brugt i lang tid, og det er jo vil man måske forstå som en slags AI-hjælpeværktøj. Der er også noget der er et værktøj, der hedder Epsynth, som kan projektere pixels over på noget realfilm, sådan at det ligner animation. Det har vi også leget lidt med. Okay. Og vi er meget bevidste om, at det er noget, vi forventer at blive gode til, men i takt med, at det ligesom bliver mere og mere modent. Jeg vil sige, der er jo mange andre udviklinger i motion design-branchen, som man kan være opmærksom på. Blandt andet, at 3D bliver mere og mere tilgængeligt. Ja. En stor driver af den her branche, det er, hvor nemt er det at lære de her utilgængelige værktøjer. Og engang var det jo det After Effects, som er det udgangspunktet for meget motionarbejde. Det var ret utilgængeligt for 10 år siden. Men der er så mange gode måder at lære det på nu, at der er utallige, altså det er ikke specielt svært. Nej. Og det er jo en stor trend, der viser, at der kommer mere og mere af den slags. Og det samme kommer måske nu til Frame by Frame og til After Effects, at det har vist sig, at det at være interesseret i at være god til at tegne, og god til at animere i hånden, det faktisk skal betale sig, så flere og flere kommer til at gøre det. Okay. Det er også måske en mulig trend, der kommer til at fortsætte. Tror du i højere grad, at det bliver kunstneren, man kommer til ligesom at have som den her sådan... Fordi hvis AI kan hjælpe nogle arbejdsgange, og vi kan bruge det som et værktøj, tror du så i højere grad, det bliver mere og mere det, du kan, og det, du har heroppe, der bliver hvad kan man sige, det unikke, og det er det, der bliver værdien. Så man siger, men Benny Box har dig og 2 af dine kollegaer og sådan nogle ting, der, så folk bare sidder og tænker, hvis vi kan få fingrene i dig, så er det, der er værdien mere, end du ved, at det er skillsettet. Kan du følge mig? Ja, jeg kan godt følge dig. Jeg tror, man skal se en forskel imellem. På den ene side, og det er noget, AI allerede nu til en vis grad kan rigtig godt. Den kan lave rigtig flotte billeder. Sådan noget Midjourney og sådan noget. Det er vildt, hvad den kan lave. Men den kan ikke tale til dine følelser. Det vil den aldrig kunne, tror jeg. Fordi den vil altid bare kunne lave et sammensurium af det, der findes allerede. Den vil ikke kunne være original heller, givet at det er et sammensurium. Og det tror jeg kommer til at være afgørende. Dem, der kan tale, der kan fortælle en historie, der taler til folks følelser, de kommer til at have det rigtig fint. Fordi det er lidt svært. Det er noget, der kræver mange års erfaring at lære, og det er ikke noget, jeg lige umiddelbart kan se i en hurtig tutorial. Lære folk. Sådan taler du til folks følelser på 5 minutter. Og det har til altid at være vores fokus. Ja. Og det vil det i måske endnu højere grad være i fremtiden. Men jeg tror egentlig også, altså jeg synes egentlig, du rammer det meget godt, og det er faktisk lidt det samme, jeg også tænker i vores forretning, at man kan sige, det er de der udefinerbare ting, de der små ting, ind imellem de der lag, som alle kan se i en video, i en animation eller et eller andet, hvor man sådan siger, men hvorfor fungerer den her så godt?
Jamen det gør den, fordi det er alle de der små stykker, og alt det der lim, der binder tingene sammen, fordi alle kan sætte et lys op, og det ene og det andet, det er den her vinkel og 45 grader og sådan nogle ting der. Men det er alle de der små ting, som gør, at man siger, jamen, jeg ved, den er bare pisfed, den video her, ikke? Ja. Altså. Og hvis du sidder med AI, så kan det være, at du ender med et flot resultat, du viser det til kunden. Kunden siger, kan den der trøje være blå i stedet? Ja. Nej. Ja. Eller et eller andet. Ja. Jeg ved ikke, det kan godt være, at de sagtens kunne det, men forstå mig ret, man kan ikke justere det i samme grad, som en kunde vil forvente lige nu. Nej, og hvad gør du, hvis de så siger, jamen, den er fin, og den er flot? Det har vi også nogle gange hørt. Ja. Det er en virkelig flot video, men jeg kan ikke mærke det. Ja. Altså, hvad fanden gør du så? Ikke? Du kan ikke få en robot til at få ham til at føle det, vel? Så der er det der, hvor dit skill, altså din erfaring og nogle af de der ting, ikke bare det, at du er dygtig i After Effects eller whatever, men der er det, og det er det, jeg mener med, der er det dig, der sådan ligesom som kunstner et eller andet sted skal gå ind og sige, hvordan fanden får jeg lige det sidste lag på en ny måde. Det er jo der, altså, okay, fint, nu har du måske fundet ud af, hvordan du laver det, taler til følelser et eller andet sted, men nu skal du gøre det på en ny måde. Ja, præcis. Det er jo niveauet sværere endnu. Ja. Så ja, præcis. Jeg tænker, vi har arbejdssikkerhed lige umiddelbart. Ja, men det er heller ikke... Det er, jeg tænker det også som hjælperedskab, meget mere end det, jeg tænker. Det er i hvert fald en god måde at se det på. Ja. Sandheden er dog, ingen af os ved det. Ja, præcis. Vi lader den stå der for nu, og sidst, men ikke mindst, så vil jeg bare have dig til at komme med et lille godt råd til folk. Nu har de siddet og lyttet, og forstår jeres univers endnu bedre. Hvad skal man være ops på, når man kommer til jer, og har du nogle gode råd i forhold til kunder, der kunne sidde, potentielle kunder, der kunne sidde derude og lytte med, og så tænke, det der er animation der. Ja. Og Sigurd og hans skæve kollegaer der, det kunne da godt være, at de skulle... Et godt råd? Jamen, et godt råd vil være, at vi godt kan se, at det kan være svært. At det kan være en jungle nogle gange at finde frem til det rigtige... Og der vil vi også sige, der hjælper vi altid gerne. Vi tager altid gerne et kald, uden at, selv hvis det ikke er os, der ender med at være dem, der laver det, så hjælper vi altid gerne i processen. Det afgørende, når man skal lave sådan noget der, det er at skære ind til benet og finde ud af præcis, hvad det er, du skal fortælle. Og det er en udfordring. Og når man er vant til det, så bliver det nemmere, så har man nogle metoder til at gøre det. Men det er ofte det første, vi gør. Og det vil jeg sige er et godt råd til dem, der leder efter animation, og måske sidder de med en 5 minutters video og tænker, nej, hvordan skal jeg nogensinde få det her lavet? Sandheden er, at det kan måske komme ned på 1,5 minut, hvis man er god til at finde ud af, hvad er det essentielle her, der skal fortælles. Så ind til benet. Ind til benet, ja. Det der ben der. Ja, det er det famøse ben. Ja. Sigurd, tusind tak, fordi du gad at kigge forbi. Det sætter vi mega stor pris på, og jamen tak til dig, kære lytter, kære seer, der har kigget med. Jeg håber, at du tager en masse ny og spændende viden med dig. Det gør jeg i hvert fald. Jeg er blevet meget klogere på animationens verden, og også ret nysgerrig på, hvordan pokker vi kan døbe tæerne i den der i samarbejde med sådan nogen som jer. Jeg synes virkelig, virkelig, det er spændende, og især de her mixer her mellem vores verden og jeres. Jeg synes, der kommer noget magisk ud af det hver eneste gang. Så tak, fordi du kiggede med, som sagt. Og næste uge har vi en ny spændende gæst i studiet, og til vi ses igen næste gang. Ha' det rigtig godt.